Mængden af udflået det tiltager gennem graviditeten på grund af en øget slimproduktion fra livmorhalsens og fra skidens slimhinder. Udflået er gerne hvidligt eller klart, og det kan variere i konsistens fra at være vandligt til lidt mere slimet. Hvis udflået det ændrer farve til gul eller grønt, og det bliver illelukkende, så kan det være tegn på infektion, og så skal du kontakte din egen læge. Hvis udfløjet det er vedligt og samtidig grynet, så kan det være tegn på svamp, som man ofte ser hos gravide. Svamp det kan behandles med håndkøbsmedicin, men det kan være en god idé at få stillet diagnosen hos din egen læge først.